Det er den, der skal blive til noget. Jeg satte mig ikke langt før den når ned. Nu begynder den at trække spor på jorden. Ja. Det er sådan en rope tornado. Ja, så lidt til det. Shit. Fuck, mand. Det er jo lidt med liv som indsats, det her. Det er skidt, det ikke Nej. Majbert, hun bliver et af de der myg, de er sindssyge, mand. Der er mange myg. Ej, den er flot, hva'? Ja. Fuck, de myg hjemme. Det er jo myggehelvede. Ja, det er det godt nok. Shit, hvor er det vildt. Men vi holder godt, og den er flot i lyset her. Jeg kan næsten ikke koncentrere mig om. Nej. Det er også helt sindssygt, så mange myg der er. Ret sikker på, at den ikke vælter bilen. Ja, det tænker jeg heller ikke.